Hej Svendborg, jeg hedder Thomas Vand, og jeg er instruktør på Argumenter imod kvinder, som har repræmiere her i Svendborg i den her uge. Det handler jo om alt det, som om ligestilling, kønskampen, feminisme, set i et sådan historisk perspektiv. Og bogen er hvad hedder det, oplysende og også faktisk ret absurd sjov. Au, for sat, for tætter! Og hvis man skal lave sådan noget til teater, så må man jo tage et valg om, hvordan. Og vi tænkte, at vi kan ikke lave det som sådan en skoletime eller en historietime. Vi er nødt til at skal lave det som teater. Så det er blevet en faktisk, synes jeg, skide sjov forestilling.